Halløjsa alle sammen, og velkommen til den her video. I har nok lige set en timelapse af mig, der fik solgt en masse kaktus. Så ja, der fik jeg simpelthen 30 millioner, som I nok kan se. Spinning solgte lidt for mig, hvor meget var... Jeg har 30 millioner, og ja, jeg har godt købt det så. Ja, og så, hvad hedder I, vi fandt simpelthen bare en... Ja, hvor var det, du fandt det, Spinning? Jeg var på anden række, og der er mange, der tror, det bare fodrer med. Ja. Men det må I så tro på, hvis det er det, hvis det gør glad. Men hvis... Nej, vent, vent. Vi skal rank op. Nej, vi skal rank op, slap af. Jamen, for I er ikke klar. Okay. Hey. Nej, det var det så I, der ikke ville. Nå. Okay, okay. Okay. Okay, man kan ikke skrive... Hvordan skriver man så, KK? Men har vi adgang til nogle kits nu? Ja, ja, men lad os lade være med at tage dem. Ja, jeg tænker også. As we as on run eller 30, så må vi... Ja, ja. Sorry til jer, der skulle have tjæsket nu, men vi har fået spændt. Ja, ja. Oj. Hallo, vi skal lige op og se, der er weed op i den der farm, det skal vi have. Drenge, når vi er færdige med at række, skal vi lige snart skal med teste noget med os. Men, ja, ja, det må vi tage til den tid. Vi skal lige op og fort der færdig. Fæng guld for lige hver samme time. Ja, lad mig ikke for mig. Kom her, jeg er flot. Okay. Jeg fik 34 sips og 5'er. Jeg fik Dækker 10 har jeg. Okay, yes. Kæft, kære. Kan vi ikke bare lige cut indtil vi har fået indtil vi har hullet styrt ned, så skal vi give en rundvisning og sådan noget. Skal vi lige okay, vi kommer lige til, vi kan vi hen ved donator 2 sekunder. Så yes, så er vi nået her til sætterne. Og vi tager i hvert fald første sætgang, og så tager vi bare nummer 10 og nummer 9 og nummer 11 så. Er der lige yes, AS at friend. Jeg er på R, han skal flot. Og jeg tror. Ej, det er store, det er godt nok dejligt. Oh shit, de store, ja. Vi laver bare chest room i din, ikke? I min, eller hvad? Ja, vi laver chest room nedenunder, så... Ja. Nej, altså, vi kan jo bare lige gå over og skaffe noget træ. Hvis I går hen og mine og skaffer jer træ, skal vi sige det, drenge? Skal vi lige tage, hvad skal casino, så kan vi i hvert fald lige købe det. Jo, det kan jeg godt. Jeg får en af jeres dårligste keys. Ja. Og jeg drenger nok lige med en masse ting. Nice. En fishing til 5, unbring 3, fortune 2, deepx. Nej. Seriøst? Ja. Tag lige kigge. Jeg drenger, jeg faktisk lukkes med noget. Og waste, hvordan er waste der ranket op? Det ved jeg ikke. Men jeg vil... Men hvad? Hvor? Hvordan er de ranket op? Hvem? Waze? Det ved jeg ikke. Det er der købs op, I guess. Ja. Jeg skulle over, og... Eller jeg... Okay... Jeg prøver, jeg går lige ned og tjekker shoppen ud i hvert fald. Ja, jeg går ned og tager med casino. Kommer du med den, og jeg får to fulde keys? Jeg tænker i hvert fald, vi lige viser shoppen frem i næste video. Eller, nej, ikke shoppen. Jeg mener, hele... Jeg kan sælge en diamonds og sådan noget. Hele ranket frem ved at vise... Det bliver vist frem i næste video. I har den frem. Okay, det er de samme poletter, som jeg gør i duo. Ja. Hvad sælger jeg mig bare? Oj. Og den gang, der er det den rigtige fælde. Jamen, Spinny, de er blevet tapet op, tror jeg. Fordi Waze er stadig i verden. Lol. Har de de ikke gear på lige nu? Nej. Ja. Okay, den er. Eller drenge. Drenge, der er drenge. Jeg har en Fusion til 5, Unring 3, Fortune 2 og en med Silt til Toss. Ja, øst. Ja. Vi skal lige have skaffet noget træ. Det er rigtigt, det er vigtigt. Åh. Oh. Det var noget, sådan. Jeg kom lige til at spille. Okay, jeg cutter lige til, jeg kommer hen til at træffe ham i 2 sekunder. Ja, yes, så er vi hen i træffe ham i hvert fald. Jeg lige får minet en lille halv stack i hvert fald. Og jeg nakker også lige en med nogle tools. Jeg tror, jeg fik det med, men ja. Jeg tænker i hvert fald, jeg er lige gået ned og indretter så småt, sådan bare lige så vi kan få smidt en lille smule ting ind, så vi kan gå med det hele. Så lad os egentlig lige få gjort det. Og jeg tror faktisk også, ja, vi fik en fin nok hylde, kan vi ikke se det? Jo. I forhold til, altså, hvis den lige var gået en uge med, og så kunne det være, der var 20 med at hoppe, eller noget af den stil. Det er det mine normalt? Nej, det kan. Okay, jeg kan ikke få mig selv allerede. Er den her? Er den nummer 10 der? Men jeg var i hvert fald bare lige i gang med at lave lidt crafting table og sådan. De basale ting, man skal have i sin hylde. Vi laver også en ovn, det får vi sikkert brug for, og så Spinny, du var nede og mine nu, ikke? Ja. Super. Jeg må skaffe lidt iron.
Og Kost, du havde også et træ, havde du ikke? Jo, jeg er i gang med at hugge noget mere. Yes, du kom bare ned i hytten, når det er. Og ja, vi kan lige akkurat lave tre kister højt. Så, yes. Der er jo ikke bare en kæmpe chestroom, så bare far mit tårn i to. Jo, vi kan bare lave en etage i chestroom til at starte med, ikke? Okay, jeg smider bare lige de ting, vi har fået skaffet. Yep. Altså, vi skal ikke rigtig bruge alt det her sådan noget lige nu. Jeg prøver lige at lede efter pvp miner. Ja. Det kan vi bare få at vide pink. Jeg tænker også. Ja. Ja, så er vi tilbage i hvert fald, og jeg tænker lige, at jeg kan tage alle de kits, jeg lige har adgang til lige nu. Altså, helt sammen med Blacksprun, der har vi f.eks. 10 dødt allerede. Og det tror jeg ikke, man kan få dø på andre måder, kan man? Okay. Og der var også lige 10 seeds snart. Jeg kan lige prøve at gå ud og finde mig igen. Ej, hallo, vi får det bare vide. Jeg ved godt, hvor det er. Det er lige ved siden af træffer ham. Så har vi Pirat 2. Jeg havde drengene også hård. Ja. Og så, jeg tror faktisk, vi har flere kills, så. Jeg har også. Udover at starte. Men ja. Skal jeg lige, jeg kolder lige til jer hen til mine, så kan vi lige se, hvad der er derhen. Jeg har lige hørt, der var nogle ting, der han er spændende, så lad os lige kolde til, hvad der er derhen. 2 sekunder. Yes, så er vi hen med minerne i hvert fald, og jeg fik at vide, der var noget hernede, sådan noget moralminværk, og jern og guldminer og sådan noget. Okay, Iron Slots guldmin, det koster 500.000, og så emeraldmin 5 millioner. Og det er det nu nætterminen, og ikke, der er faktisk rigtig meget lepis i hvert fald. Emeraldminen, der er lidt emeralds, men hvis I vil se nærmere om, hvad der er i minerne, så tror jeg faktisk, ham jeg fik lavet en video, hvor han lige viste minerne frem. Dreng. Ja, I kan komme ind og I kan komme på vores video. Ja, der er i hvert fald miner rundt omkring der, som man lige kan tage. Ja. Yeah. Det er i hvert fald ret kæmpe herop i forhold til altså det på efter øen er så stor, så tror jeg det er derfor der de har lavet portaler. Ja, det er det. Og når tre dreng. Jeg tror ikke vi har så mange mere. Jeg brugte i hvert fald det jeg havde. Ja, vi har lige fundet. Jeg kan se. At man var lige minus sådan lidt tid, så fik man sådan ret mange års. Man får lige mange års, som man får sten, så det er egentlig meget vildt. Og ja, jeg ser lige, at Reese frem, den er... Ikke Reese er det nu. Men vi prøver i hvert fald at skaffe nogle ting til næste episode. Ja. Så vi måske kunne få noget at sælge eller noget lignende. Så... Ja. Men, og vi har også taget den her... Hvis vi bare tager den der portal, og så går til portal til shoppen, så kommer vi faktisk lige ved siden af vores hytte. Så... Hvis vi er for spawn, så... Så er vi i hvert fald fuld række med chests. Ja, men så kan jeg se, der kan vi så komme fra spawn her til ret hurtigt, så vi skulle løbe hele vejen. Så ja, vi kan lige gå ind og kigge i senden, og så tænker jeg, at vi slutter af, drenge. Hvor er BM henne? Det viser vi i næste video. Vi lige slutter af med... Videoen her i hjemme. Ja. Okay, I kan se her, der fik Spinny i hvert fald lige sat lidt op. Spinny, du skal ned og købe noget... Og så er der BM i hvert fald lige dernede, Spinny. Ja, lad os spørge. Kan man ikke mene, at jeg har slaps? Jo, pas lige på. Okay, jeg tror ikke, det er det samme. Hvad mener? Nå. Det fik vi bare i bag. Det fik vi bagefter. Men ja. Jeg vil sige mange gange tak for, at I så med i video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen. Ja, I må også gerne, hvis I har noget heroppe, må I meget gerne donere det til os, da vi lige er ranket op. Og så vil jeg lige en fjerde som hedder jul, det er jo om 3 dage i jul, så ja. Vi ses i næste video, hej hej.